Velkommen til. Som de fleste af jer har spurgt ind på bloggen, om ikke sovrumskontrolsangen den kan blive til noget. Og selvfølgelig kan den det. Jeg allierer mig med basse bag kameraet. Klaver bliver spillet af Peter Mal, og vokal sunget af Peter Mal. Her kommer den. Denne sang, den handler om 3 banditter, ingen synes om. Misundelsen var nemlig stor, for de kørte flestes ror på fabrikken og holde først. De skulle vise, de var størst. Dagen er nu startet, en army kommer på rattet. Dagene fløj rask afsted. Hvordan kunne de blive ved? Både dag og nat blev brugt. Ja, det hele gik som smurt. Men de andre snakkede lort. Mente de 3 havde flere kort. Kolde som bare fanden. Ingen turde røre banden. Men en mandag blev det slemt. For 4 små skvald havde nemlig meldt banden til det tunge hold. Så nu skulle hovedholdskoldt. Timerne blev flere og flere. Den ene uden førerkort mere. Bestil et nyt og videre. Det var nogle vilde tider. Sidste vers. Denne sag, den tager tid. Politiet har ikke en skid. Udefra det virker som, at de burde gå der skole om. Rap på stolthed, noget så slemt. Ronny er nemlig en ringebetjent. Lad den nu bare ligge. I fanger os alligevel ikke.